I forbindelse med Nesas store elsparekampagne, der blandt andet indeholder Olsenbandens spareplan, havde vi informationschef og formanden for kampagnegruppen Lone Rasmussen ude til en snak om Olsen og det at spare på strømmen. Ozonlag, 20.000 ton CO2, surregn, kvælstof, biosfæren og sådan noget. Bare rolig, Kjell. Det er skide godt. Hvorfor kommer han ikke? Så selvfølgelig kommer han. I har fået Olsenbanden til at lave en reklamefilm. Hvordan har I gjort det, og hvorfor har I gjort det? Ja, det har vi gjort på den måde, at vi selvfølgelig har taget kontakt til Nordisk Film og Balling og Bas, som jo er forfatter og instruktører til Olsenbandefilm. Og når vi har gjort det, så er det fordi, vi mener, at det er en folkelig opbakning til en god sag, nemlig elbesparelser. Eller jeg har jo sparekampagne før, men den her er jo lidt anderledes end de andre. Er det svært at få danskerne til at spare på ellet? Jeg tror, det er svært at få danskernes gode holdninger omsat til gode handlinger, og det er det, vi så håber, at Olsenbanden vil medvirke til. Sammen med den her tv-kampagne, som er landsdækkende, har I også en landsdækkende kampagne, eller kommer der en landsdækkende kampagne i dagbladene? Og I har udsendt nogle folder med hvad køleskab og fryser, som man skal bruge. Kan du forklare mig lidt om det? Ja, det drejer sig om, det er, at når man skal vælge nyt køleskab eller ny fryser, så er det en god idé at kigge på elforbruget, fordi man investerer jo for de næste henholdsvis 11 og 16 år for et køleskab og en fryser. Og når vi har lagt op til Olsenbandefilmen, så er det for at skabe opmærksomheden, og så sætter vi jo et fokus på det ude i hårde hvidevarebutikkerne, der hvor vores kunder og sælgerne af produkterne træffer beslutningen. Og de landsdækkende annoncering, det følger så også op af annoncering i alle lokalbladene i Nesas område. Kan det betale sig for forbrugerne at spare, eller købe dyre apparat, som sparer på elen, og så få det igen på elregningen? Nu er det sådan, at ikke alle spareskaber og sparefryser er dyre end standardprodukter. I nogle tilfælde er det, og oftest er det sådan, at investeringen i et lidt dyre produkt er tjent hjem i løbet af 2 til 4 år. Og når så apparatet, spareskab og sparefryser lever i 11-16 år, ja, så er det rent fortjeneste. Og det er noget med en 200-300 kroner, man kan tjene efter investeringen er tændt hjem per år. Man kan trygt vælge de produkter, der er på elselskabernes spareskabsliste. Det er de produkter, der har det mindste elforbrug.